YouTube. Velkommen og welcome to me on Mitrus.is game. What you doing? Are you know it? Vi er ikke venner på What do are you know? Og du har med at tale engelsk. Me also. I know. Tale engelsk. Fint. Så er bare dansk. Fint. We from Denmark. Sådan. Rekord 4 timer. Nå, YouTube. Jeg joiner min server Super KG. Jamen, vi er ikke venner. Det er sgu en fejl. Min server er stadig godt på at køre. Jeg har spurgt dig som ven. Vandt du mig? Nej. Ej, lækker! Jeg er inde på din. Den er lækker. Hvad rød vand? Ja. Add friend. Me 54. Har sendt. Men vi var ven. Jeg har jo sendt til dig. Nej, jeg har ikke fået nogen. Men ikke nu. Hold. Nej, jeg har heller ikke fået nogen. Nå, hi guys. Mikkel. Ej, undskyld. Du får lige nogle dage. Jeg skal have det, jeg havde før. Okay, guys. I will say. Jeg skal lige samle, så jeg giver dig det hele, Jonsson. Nej, Jeg skal lige samles. Hallo, jeg sagde noget til dig. Su. Nu er det dig, der skal give mig det hele. Always. Jonathan. Nu er det dig, der skal give mig det hele. Det er det jo. Jeg skider ikke at spille. Det var. Jamen, jeg skulle have en af mine dele. Og det er bare den her. Nej! Du Hvad får mener du så? ingen af dem. Nej, men jeg skal bare have... Jeg skulle lige til at samle mig, så kunne jeg give dig delene. Fjern dem ikke. Nej, du er ikke mig. Oh shit.
I waited or say away. I what doing also away. Me from Denmark, yes. No English. Yes. Not speaking English. Lad være! Du er ikke mig også. Hvis man har sprøjtet ud fra nu af, så er man helle. Ligesom alle andre gange. Ja, nu er jeg spredt ud, Jonsson. Jeg er spredt ud! Okay, du må æde mig. Men det er faktisk lidt min server, så... Det er min server. Fint, æd mig, mand. Æd mig. Ja, tager vi vores sidste, mand. Jamen, jeg kan ikke æde dig. Jo, hvis jeg giver dig med. Så små dele har du. Små nok. Nej. Jeg har fucking delt mig ud. Jeg er delt ud. Men Mik, jeg skal jo... Her. Du er ikke delt ud. Nej, jeg skal give dem navn. Så er det snyderi! Okay. Are you ready? Nu er der bare en server. Okay. Are you ready? Jeg kommer ikke noget frem. Jo, når den er færdig. Den er på 1309. 13... Altså 1, 3, 0, 9. Ja. 1000 og... Og der er ikke nogen grønne. Nej, det er når der er færdig med at tælle. Jeg vil ikke spille en, der snyder. Det vil jeg ikke. Jeg har lige fucking en bombe. Jeg vil ikke spille med nogen, der snyder. So